går ud på at ramme sin modstander. Sådan et våben, der ikke er særlig farligt. Jeg får en god samvittighed, når jeg vinder over en. Fægtning er en kropslig dannelse. Det er en fysisk form for skak. Det er en vidunderlig måde at lære at bevæge sig på. Jeg vidste ikke, om den havde ramt eller ej. Du sagde dommeren, at jeg fik et point. Så det var meget sødt for mig. Tak for at komme.